Jeg vil lige frilægge en blomst, som jeg vil bruge i en grafisk prik til et eller andet social media-agtigt halløj. Og for at kunne gøre det, så skal jeg jo ligesom kunne frilægge noget. Og det er jo meget godt at kunne, så man ikke slipper for ligesom at sende det til Asien, skrive en e-mail frem og tilbage og kvalitetstjekke, så får man det først dagen efter. Og ja, det er nok hurtigere at gøre selv, så lad os da komme i gang. Jeg har det her billede her, og så kigger jeg lige på mit workspace. Det er sat til at lave noget tegningshalløj, så jeg stiller lige om til mit andet workspace her, som er til at mere generelt brug. Når jeg skal have fritlagt den her, så kunne jeg være fræk og tænke på, at jeg bruger Quick Selection Tool, og så klikker bare på Select Subject og regner med, at Photoshop kan finde ud af, hvad jeg gerne vil have fat på. Det er en funktion, der bliver bedre og bedre fra sæson til sæson, men lige nu vælger den også alt muligt andet i billedet, så det er jeg ikke helt tilfreds med, så jeg laver lige en deselect. Så jeg gør den lige manuelt, så jeg maler bare lige på blomsten her med en passende penselstørrelse. Jamen, så er den jo valgt, og det gik jo lynhurtigt, og så går jeg ind i Select and Mask, fordi jeg gerne vil have professionelle kanter på min blomst her. Ja, så står jeg herinde, og det vigtige her, det er, at vi kigger i vores view mode for at finde ud af, jamen, hvad er det egentlig, vi har fritlagt, hvordan ser det egentlig ud på forskellige overlæggere. Og hvis den her skal ind og ligge på en lys baggrund, så skal jeg nok ikke optimere den mod en sort baggrund, fordi så det mørke, der var i kanterne, det er jo egentlig forsvundet, når jeg har en sort baggrund, eller en mørk baggrund generelt. Jeg skal nu ud på en meget lys baggrund, og have den lige lidt mørk i kanten, så det skal jeg ligesom have rettet op på. Jeg kan også bruge overlay, som normalt som standard er rød. Jeg foretrækker sådan en skriggrøn, så det er lidt nemmere at se det meste af det, man nu laver, synes jeg. Men det er nemt at lave farven om, det er bare at klikke på farven, og så sætter man den til det, der nu passer. Fordi hvad nu hvis man vil lave noget, der var skriggrønt. Nå, jamen, så skal jeg lige zoome ind, så jeg tager zoomværktøjet herover og siger, hvad er 100%? Så er 1 pixel i billedet svarer til 1 pixel på din skærm. Så ser man sandheden. Så har jeg så to algoritmer herover: Refine Mode, Color Aware og Object Aware. Jeg prøver at klikke på Object Aware og kigger. Sker der noget? Ikke rigtigt. Color Aware? Næ. Så de her to brikker, de har ikke så stor betydning lige i det her billede. Der giver de reelt set den samme kant. Nå, men for at det ligesom kan ske noget, så skal vi have en radius her. Så jeg sætter lige radiusen op til 2 for eksempel. Sådan. Og så kigger jeg lige på billedet, jeg vil gerne lidt tættere på. Så jeg tager lige mit zoomværktøj her og går til 300-400%. Så kan jeg bedre se kanten rundt omkring med, hvordan den ser ud. Har jeg brug for smoothen, altså udglat kanten? Nej, den er jo lidt rufflet her rundt omkring, så det er måske ikke så godt, hvis jeg nu giver den en smooth, så risikerer jeg, at den bliver lidt blød af. Altså, der kommer noget for meget sandpapir på, så det dur ikke. Vil jeg have kanten blødere? Egentlig ikke. Jeg vil faktisk gerne have den lidt skarpere kanten. Så vil jeg ikke have noget federe, fordi det gør jo, det blødgør jo kanten. Nå, men så vil jeg gerne have lidt kontrast ind i kanten måske, så den lige bliver lidt mere kantet. Men jeg har jo stadigvæk noget masse mørkt i kanten, så jeg vil også lige sørge for, at den her Shift Edge, at den går i minus, det vil sige, at min kant den bliver sådan trukket lidt ind. Og hvis jeg trækker den for hårdt ind, så begynder den også at lave en ny kant, der begynder at se lidt åndssvagt ud. Det er jo ikke så godt. Så hvis ens myresti fra starten er, at den er elendig, ja, så får man også en elendig fritlægning. Så det hele starter ved myrestien. Nå, nu har jeg en lille kontrast her, men jeg har stadigvæk en mørk klat her. Jeg vil lige zoome lidt ud. Det kan jeg gøre ved at bare holde alternativtasten nede og trykke, i stedet for at klikke på ikonerne heroppe, så kan man bare vælge modsat, der er at trykke alternativtasten nede. Og her lader jeg lige den der med at trække rundt i billedet. Og det er genvejen til at få fat på hånden, det er jo bare mellemrumstasten på dit keyboard. Men der er noget mørkt her, og så er der også noget mørkt her og her, og det vil jeg gerne af med. Så er der lige nogle klatter rundt omkring, jeg ikke er helt tilfreds med. Det skal vi have gjort noget ved. Så jeg tager lige min kantrensningspensel her. Og den skal ligesom have en diameter, der ligesom passer til det, man gerne vil rydde op. Så det dur ikke, at man kommer med så stor en diameter her. Så smadrer man jo en hel masse og laver huller i suppen. Det dur ikke. Så sætter den lige ned i en OK størrelse. Og klikker i det område, jeg gerne vil have, at Photoshop skal til at regne noget mere ud. Der er også lige en lille kant, der jeg gerne vil bide lidt i. Og gør den lige lidt større her. Jeg skal også lige ind og bide der. Så den kommer væk i et lille spidsvinkel, så har jeg en ny lille spidsvinkel hernede, der skal den også lige have et lille bob. Hovsa, der kan jeg se, der er noget af det grønne, der skinner igennem. Jeg skifter straks lige over til zoomværktøjet og går tættere på. Jeg siger, nej, der kommer noget grønt, der skinner igennem her. Det er jo ikke godt, at bladet bliver sådan ligesom, der var en orm på bladet eller hvad, der spiste noget af den. Det skal jeg rette op.
Så jeg kunne tage den her. Den har også en minus heroppe. Og det er det der med at holde alt-tasten ned, så kan man også minus nogle ting. Så kan jeg lige sørge for, at det her, det skal i hvert fald ikke være hullet på nogen måde. Så kommer jeg lige lidt tilbage der. Så når man bruger værktøjerne, så er det en af de vigtigste ting, det er i virkeligheden at sådan holde øje med, hvad de egentlig gør, og ikke bare klikke blindt rundt. Men jeg skal have den ud på en lys baggrund, så jeg går lige over til den hvide her, så kan jeg selv bestemme min opacitet af den hvide. Så hvordan vil den her kant egentlig se ud på en lys baggrund? Jamen, den er faktisk tilfredsstillende nu. Jamen, så skulle jeg egentlig ikke gøre så meget andet. Jeg skulle ikke bruge 10.000 værktøjer. Alt det her over, det er jo bare forskellige vælgerværktøjer og sådan noget. Når jeg har sådan en ensartet kant hele vejen rundt omkring, jamen, så er det bare edge detection, man skal rulle igennem. Nu kommer jeg så til, efter min edge detection, så kommer jeg jo til output settings. Der har jeg mulighed for at lave en decontaminated color, så det betyder i virkeligheden at rense farvefejl, der er i kanterne, hvis jeg har nogen. Det har jeg ikke i det her tilfælde. Det er typisk, hvis at baggrunden skinner for hårdt igennem på det, man er ved at fritlægge. Den kan være meget smart. Men jeg skal så output det, jeg skal egentlig have det fritlagt, så jeg har ikke brug for, at jeg får en myresti, der er optimeret. Jeg har brug for, at den fritlægger det, og jeg vil egentlig gerne have, at den laver det om til en lavmaske. Så hvis jeg har en helligdag et eller andet sted, så kan jeg rette det på en lavmaske. Så det er super smart. Så siger jeg bare OK. Og sådan så fritlagt her på en maske. Men den her skulle ud at være en grafisk brik et eller andet sted, og den skal for eksempel fylde en helt almindelig tv-skærm. Jamen, så skal jeg lige have den beskåret. Så jeg tager lige mit beskæringsværktøj, og jeg vil gerne have beskæret den til en fuld HD. Det er sådan en 1920x1080, som jeg har her. Og så kan jeg lige flytte lidt rundt her og finde ud af, hvordan skal det her udsnit nu egentlig være. Jeg vil have blomsten her, og så hele arealet her bliver min nye canvas. Og hvis jeg ikke sletter mine pixels her, så bevarer jeg dem jo stadigvæk, så jeg kan egentlig hele tiden fortryde i min fil, så det er egentlig bare et areal, jeg kommer til at se. Men jeg vil egentlig gerne slette det, jeg ikke har herude, for jeg har ikke noget at bruge det til. Så kom jeg så langt, og nu blev billedfilen jo også noget mindre, må man sige. Så lige brug for at tilpasse side til skærm, kan man sige, af en eller anden art. Det kan man jo gøre på flere forskellige måder. Heroppe under vismenuen, der har jeg mulighed for at se sådan fit on screen, så den lige tilpasser siden til skærm, og kontrol 1, det er en pixel på skærmen, svarer til en pixel i billedet. Nå, men jeg skulle også have en baggrundsfarve på den her, og den smarte måde at gøre det på, det er at gå herover i den her lille justeringslagssekvens, eller tilbehørslag, og så siger jeg, at jeg skal have en solid farve, så lige OK til. Nu er det bare en tilfældig farve, jeg var egentlig ligeglad med, hvad for en farve det var. Jeg vil gerne have en af farverne fra blomsten her, at det bliver baggrundsfarven. Så jeg dobbeltklikker lige på farven her, og så går jeg bare ind i billedet, og klikker på den farve, jeg gerne vil have, og så tryller Photoshop den farve ind til det, jeg nu har. Og siger, det var den der gule farve, jeg gerne vil have. Det skal nemlig være grafisk, det skal være sådan lidt gult i gult. Så det var så også den hurtige måde at lave en korrekt baggrundsfarve på, som er forbandet nem at skifte. Så det var den lille proces, og det tager jo i virkeligheden ikke mange minutter. Så det var egentlig meget hyggeligt. God fornøjelse.